Måske de to herrer kunne fortsætte deres lille diskussion nede på inspektørens kontor, hva'? Det var måske en god idé, for her kan man da ikke få ro. Esben, så er det. Ud! Kom. Du tager med, Brian. Ud med her! Jeg gider ikke se Brian mere! Ud med her! Satan, så! Kom så! Satan! Kom, kom, ud! Så! Ro på nu! Ja. Okay. Vi går videre.